Hej mor, det er Michael. Hvad er det godt? Hvad med dig? Nej. Men jeg søger stadig. Ikke lige for tiden. Men jeg er begyndt til yoga, og det hjælper faktisk ret meget. Hold nu op, mor. Og jeg siger, at jeg har det godt. Jeg behøver sgu ikke de skide piller. Og hvad fuck ved lægen om mig? Hvad fuck ved du om mig, mor? Du sidder i dit eget lille mørke hul. 200 km fra, tror du ved alt. Mor, undskyld. Det er bare fordi, at jeg skal til dyrlægen i dag med katten. Og jeg mangler nogle penge. Så jeg vil høre, om du havde et par tusind. Ja. Det er mig og Maria. Vi er blevet enige om at aflive katten. Hun kan ikke lide den, og vi skændes hele tiden også. Nej, men det er jo hendes fucking lejlighed, mor. Og kan jeg låne de penge, eller kan jeg ikke? Hej, skat. Noget i vejen? Jeg har ringet rundt til alle dyrlæger, men der er ikke nogen, der har tid. Hold da over, Michael. Det er rigtigt nok. Jeg ved ikke, om du er færdig, men jeg gider ikke have den fucking kat i min lejlighed. Den gør jo ingenting. Jo, den gør. Den fælder, og den lugter, og den vækker mig konstant om natten, og den er hele tiden i løbetid. Og jeg er pisse træt af den. Og jeg er faktisk også pisse træt af dig. Træt af mig? Hvorfor nu det der? Du ligger jo bare og spiller den af hele dagen. Jeg tror ikke, jeg ved, hvad du laver, Michael. Du er så fucking klam. Jeg arbejder 24-7 for at kunne betale regninger, og du ikke kan tage sammen til at få et arbejde. Du ligger bare med alt det meditationspis. Nu stopper du. Du ved udmærket godt, at det eneste, jeg laver, det er at lede efter et arbejde hele tiden. Hvor tror du, de hænger på træerne, eller hvad? Hvor er der et liv? Jeg har et liv! Han er mere fri selv. Den er måske lidt svær, for den ligger lidt bag ved ham. Peter Ankersen overlap for brormand Jakob Ankersen. Har skudt en enkelt gang i den her sæson. Kan vi snakke om det, skal? Jeg er så træt af, at det eneste, vi laver, det er at diskutere hele tiden. Ja. Der er ikke noget at tale om. Den kat, den skal ud. Og det skal den i aften. I aften? Hvad er du tænkt, at jeg skal gøre? Skal jeg tage ud i en eller anden skov og slå den ihjel, eller hvad? Gør dig klar. Vi skal ud og køre en tur nu. Ja. Jeg kan ikke. Det bliver du nødt til. Det er jo fuldstændig sindssygt. Vi kan sgu da ikke bare slå den ihjel. Det er fuldstændig åndssvagt, at vi sidder her og diskuterer det. Skat, der fik du mig. Og jeg var så tæt på at hoppe på det. Du mener det sgu. Kom nu for helvede.
Flyt overstået, for der kommer nogen og ser os. Du er fucking, sindssyg, Maria. Du er. Kom nu for helvede, gør noget rigtigt for en gang. Skal vi en fucking svans? Jeg kan ikke. Kom nu. Jeg kan ikke. Kom nu for helvede. Jeg kan ikke. Du kan ikke. Så gør det kraftigt med sig. Nej, hold nu op, Maria. Giv mig den kniv. Hold nu op. Hold fucking. Maria. Nej. Maria. Maria, kig på mig. Maria. Hjælp, et eller andet. Maria.